Yo, what up, boys? Brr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 r
your face fokuserer det er som musikvideo. Det er mig, der er Spider-Man. Åh, han er bare klar her. Han er bare klar. Ej, nej. Ej. Shit, man. Skete det lige, at Spider-Man han bedækkede... bedækkede han lige mikrofonen. Det tror jeg, han gjorde. Jeg tror, han bedækkede mikrofonen. Jeg tror faktisk, han lige bedækkede mikrofonen. Og hvis der er nogen af jer, der føler, at jeg er chokeret over, at Spider-Man han lige bedækkede mikrofonen og tænkte, det kan da ikke passe, det her det er en børnevenlig kanal. Så ja, det er selvfølgelig en børnevenlig kanal. Og det tæller jo ikke rigtigt som at bedække mikrofonen, når han havde tøj på. Så tag det roligt, okay? Der er åbenbart aftentid i Spider-Man-universet. Hvilket egentlig ser meget lækkert ud. More towers to activate. Min radar, den er det helt mørk. Jeg skal aktivere nogle flere tårn. Okay. I'm gonna just do that then. Der er tårn lige herovre et eller andet sted. Yes, sir. Yes, sir. All units, we have a vehicle collision. Officer assistance needed. Jeg har jo ikke tid til bilsammenstød, når jeg skal hen og trykke på tårnen, vel? Hvad de ikke forstår. Spider-Pig. Men velkommen tilbage til serien, boys. Håber, I nyder den. What the... Fuck. Det er jo nærmest blevet en vane, at jeg sådan lige starter dagen med at... og lige tage tårn. Er ikke rigtigt? Det er det her gameplay, vi har ventet på. Det her bølgelængde gameplay. Jeg ved, det er det, der er rigtig mange af jer, der sopper for at få. Det er det her bølgelængde gameplay. Og det er også... det må være en fornøjelse simpelthen at se det her bølgelængde gameplay i Spider-Man. Ja tak. Ja tak. Så here we are. Ej seriøst, lad os nu bare tage det der, mand. Hvis der er nogen, der har brug for min hjælp hernede. Hov. Så... Hvis der er nogen, der har brug for min hjælp, så vælger jeg at falde ned bag en bygning og dø. Ej, det føler vi så. Hello. Hvad sker der? How can I help? Hello? A pedestrian's trapped under that car. I have to help them. Oh no. I have to help. How do I do that? Trekant. How do I help? I've got you. Yeah. Gå nu ud, fatsvage borger. Det er ikke for sjov, jeg kommer for at hjælpe dig, vel? Hvad er du ikke fatter? Tror du, jeg har lært de her kicks? De her goddamn martial art kampsportsevner. Tror du, det er for sjov, jeg har dem? Så fatsker der noget. Hvor er den anden civil? Herovre. Okay, L1, R1, hvad sker der her? Hvad så der? I need to find whoever caused this wreck before anyone else gets hurt. Uh-oh, der er nogen, der har røvet en bodega. Lad os komme efter dem. Spidey. Jesus, han er hurtig hen ved dem. Oh. De er herinde et eller andet sted. Jeg styrer på det, rulle nu. De er lige her. Eller hvad? Der! Ja da! Okay. Boom! Hvad så der? Get freaking wrecked, Mongo. Jeg ved, der er en her, som vil have nogle bank. Oh. Jesus Christ! Okay, Jesus, der var jeg ikke hurtigt nok. Men hey! Vi klarede den. Lige meget. Nemt. Og så er der lige en taske herovre. Den kan vi lige tage på vejen. Præcis, kan I se, hvordan det her det er effektivt gameplay? Hopper bare fra ting til ting. Sig mig gang, er den nedenunder et eller andet sted? Hello? Hvor fanden? Den er nedenunder. Kan man komme nedenunder her? Hello? Hvordan er den nede i metroen? Er der sådan en? Spider-Pig, help me please. Her. Ja da. Oh, okay, nu skal jeg til at chill med det her goddamn web. Ja. Yeah. Giv mig den skoletaske. Der. Gammel mobiltelefon, hej. Der kommer to her. Kan man dø af det? Okay, vi leger kylling. Den der først undviger dør. Eller den der først undviger vinder. Jeg tror, det er sådan, man leger det. Okay, never mind.
Never mind. Toget vandt. Never mind. Alright, boys. Lad os komme hen til hovedmissionen. You're so full of anger, and I wish you'd get help managing it. It's terrible for your health. And I also saw him there, true. It's a place of concern. But this is a common misconception that I have to correct. I'm not full of anger. I'm full of love. I call out injustice, corruption, and crimes against humanity because I adore this city. And I want it to be better. What you hear in my voice. Jeg har på fornemmelsen, at han ikke er på min side, ham der. Og redaktøren på The Daily Bugle. Han er ikke helt på Spideys side. Kunne du godt se ud for ham. Han er så vred, altså. Han har brug for noget anger management. Jesus, der er langt herover, mand. Jesus, der er langt herover. But it's okay. Spider-Man, han kommer hurtigt hen til folk. Det er faktisk vildt så hurtigt, han kan lige krydse en by. Det går veldig hurtigt. Og så er det bare fedt gameplay. Bare se Spidey sno sig fra bygning til bygning. It's a very cool gameplay. Ja, ja, ja. Jeg ved, hvad vi egentlig skal nu. I got no idea. Det er lang tid siden, vi har taget en boss. Altså, vi har klaret fisk, men vi har faktisk ikke været op mod en boss siden. Hvilket er lidt weird. Skal vi ikke snart have en eller anden boss fight med? Det kan selvfølgelig være, vi skal nu. Det kan være, der skal ting og sager nu. Yeah. Yeah. Så er vi sgu ved at være fremme, boys. Er der boss fight på vej? I hope. Coming through. Hvad sker der her? Tell me, please, what's happening? Whoa. Jesus. Seriously. What the shit? Hvem er han? Ham kender jeg ikke. Chokker. Han er sådan rimelig hissig, ham der. Men slip væk, der gør han fandme ikke. Okay, han er rimelig hurtig alligevel. Okay, Jesus, han er hurtig faktisk. Nej, nu fucker jeg op. Jeg fucker op nu. Kom. Sådan der. Okay, så er vi med igen. Han er fandme hurtig. Han er så fast. Go. Der. Got him. Sådan der. Jesus. Hvem har tisset på hans sukkermad? Så skal vi fange ham en gang til. Of course. Han er rimelig flabet, Spider-Man. Okay, vi kan ikke være langt fra at nå hen til ham nu. Wow! Okay, Jesus, nu skyder han også efter os. Anyways, vi skal nok fange ham, boys. Men han er godt nok, han er hurtig. Han får eddermame ødelagt for nogle penge hen ad vejen, vil jeg sige. Alle de bygninger, han får smadret. Jeebus. Stop med at skyde efter mig. Okay, goddammit. Slow ass reaction, jeg havde gang i der. Okay, kom så. Nu fanger vi ham. Got this, boys. Se her, som hvordan. Nu hælder vi bare vanvittigt ind på ham. Jesus. Det er svært at hælde ind på ham, når han bliver ved med at got dem skyde efter os. Og vi skal undvige det konstant. Men det er okay.
Jesus, man. Er det her en bossfight egentlig? Eller er det sådan indledningen til en bossfight, eller hvad er det, vi har gang i her? Der, så fik vi ham. Endelig. Jesus, han er svær at fange, mand. Zero personality, but your suit is awesome. Can we talk design details? Maybe later. Nice. Very nice. Så fandt vi ham sgu. Eller, vi har altid fundet ham egentlig, men vi fangede ham. Kan vi vide, om det var en boss, det der? Ej, det var det vel ikke. Eller var det? Good work, Spider-Man. Did you learn anything about his motive? Det var jo faktisk en boss. I tried, but he's not very talkative. Plus, I think he hates me. You have that effect on a lot of people. But you love me, right, Yuri? I tolerate you. Yuri wannabe. Wow. That might be the nicest thing you've ever said to me. Okay, nu kan jeg godt følge dem, der siger bossfightsene, de er nemme her i. Fordi Jesus Christ, det var da latterligt nemt, det der. Looks like I got some free time. Maybe now's a good time to look into that mask. Som i latterligt nemt. Oh, MJ. Mary Jane? Hey, MJ. Ny level! You're up late. Just catching up on the news. Looks like you had quite an adventure with Shocker tonight. Yeah, he was unusually combative. Anyway, thanks again for dinner. What do I owe you? How about a favor? Uh-oh. You want that mask from the gallery? Yeah. I'm actually on my way to the Feast Center now to ask Martin Lee about it. Martin Lee? Why? He has a degree in art history. If anyone knows about the origins of that mask, he will. Just keep me in the loop. Like I said, I think there's a bigger story here, and I plan to be the one to break it. Sure. So I can call you, like, whenever? Yeah, whenever, whatever. Nice. So I guess we're talking again. Cool. Nice. Mary Jane wants the D. Dragter, hvad sker der her nu? Oh, vi har låst en ny dragt op. Jesus, den ser cool ud. Okay, vi mangler... vi er desperate efter forskningsproletter, kan jeg godt se. For vi har faktisk råd til den her, hvis bare vi havde forskningsproletter. Okay, vi har faktisk råd til alt... Hvis bare vi havde forskningspoletter. Okay, det skal vi have gang i. Hvad skal der her? En evner. Når vi har nye point. Vi har 2 point tilgængeligt. Det vil sige, at vi kommer ned i det næste træ hernede. Det koster nemlig 2. Hold trekanten ned, mens du er i luften, for at trække fjender opad, så du kan bruge luftangreb. Nah. Nedspring en gang mere, uden at miste højde. Det synes jeg til gengæld er bavs. Det bruger jeg virkelig meget. Dobbelt nedspring. Hvad er det her? Lufttricks, der giver ekstra fokus. Tryk på firkant, overhold, træk den ned for at gribe fat og kaste den fjenden. Du får mere tid til at udføre en perfekt undvis eller modgang med det skud, så de er lettere at gennemføre. Altså, det er vel også bare sådan en quality of life upgrade. Hvorfor ikke bare tage den? Jeg må indrømme, jeg kunne sætte mig mere ind i dem, men jeg tror, jeg kommer til at unlock alle sammen på et eller andet tidspunkt. Så jeg vil hellere bare have noget serious gameplay, ikke? Giver det der bølgelængde gameplay, som jeg ved, jeg har ventet på. Ja. Yeah. Hey, det er sgu da min Spider-Man-figur. Ej, det er vist en bams, men han ligner ham. Trophy opnået. Hirtegods. Damn, son. Indsamle 5 rygsækker. Okay, cool. Jeg har egentlig ikke. Jeg tror ikke, jeg har ret mange trophies. Overhovedet ikke. Der er lang vej igen. Alright, men hovedmissionen, den er her. Er det det, vi er ude i, eller hvad? Hvad med forskningspoletter? Burde vi egentlig ikke få dem bare for at få en ny dragt? Det tænker jeg sådan kunne være en ting. Har jeg ret? Hvordan forsker jeg overhovedet? Vi skal hen til... vi skal hen til ham der, Duden. Hvad er han hedder? Vi skal hen til Octavius her. Hvor sådan han er. Ham skal vi hen til. Dr. Octavius. Kan man ikke zoome ud af? Jo, man kan så. Okay, got it. Boom. Hvor er forskningscenteret? Det er det, vi er ude i her. Forskningscenteret. Hey, der er den stort her. Det er en sidemission mod slottet. Okay. Så jeg ikke aner, hvad jeg gør. Fair nok. Når de sidemissioner er de blå her. Okay, fair nok, så ved vi det. Men jeg vil virkelig gerne have researchet lidt. Det er det pejlepoletter. Det der, det er rygsækker. Det her, det er en politistation. Hvad kan man egentlig på politistationen? Lad os lige prøve det.
Understand we have another low information caller who thinks we're better off thanks to... Er han stadigvæk sur? Let's see if I can set her straight. You're on with J. Jonah Jameson. I just want to say that I've never seen Manhattan so safe and peaceful. Sådan. What it was like when Spider-Man first showed up to now. Yeah, da. Okay, fair enough, I will. Then, we had police and firefighters doing a wonderful job. There was crime, sure, but nothing they couldn't handle. Of course, we do have things now we didn't have then. Maniacs who shoot electricity out of their eyes. Walking piles of sand. Not bees made of bees! Didn't Spider-Man put all those guys in jail? Yo, man. Spider-Man had this shit. Point. They didn't exist before he came along. At best, he attracts them. But I've often wondered if they're in cahoots. Wow. I've never actually heard anyone say cahoots before. Look, all I'm saying is, I'd hate to imagine what would have happened if all those guys showed up and Spider-Man wasn't here. Yeah, da. Another lost cause. Goodbye. Spider-Man, ikke også? Han får noget ros. Det vil godt lide. Hvad kan man på politistationen? Anyone? Kan man noget overhovedet? I don't know. Men jeg ved, der er en rygsæk lige her, den kan vi lige skal tage. Wow, den er højt op. Hvor er den helt deroppe? Yikes. Got it. VIP-kort til natklub. Okay, helt sikkert. Lad os lige tage den her mission her. Got an algorithm in the suit that can extrapolate where the kidnappers might have gone. Is that really him? Hvem er det vi leder efter her? 25 meter. Her? My suit's onboard AI can tell me the most likely area where the victim is. Nå, okay, jeg er her simpelthen. Men de skyldige er her i området eller hvad? Okay. Got it. Skal jeg så bare løbe rundt indtil jeg finder den most likely til at være bad guy eller hvad? What? Hello? Det var sgu en weird mission, man. Hello? Hvad fanden i helvede? Nu bliver jeg snart utålmodig. Most likely til at være forbryder, kan min dragt finde ud af. Det er som om jeg ikke rigtig kan se nogen. Skal jeg bare følge den der radar måske? Altså den siger jo 15 meter her, han er 9 meter. Er det dig der gjorde det? Dig? No. Dig der gjorde det? Heller ikke. Oh shit, der er en her, eller hvad? What the hell? Ej, hvor vanvittigt. Oh no. They're back. Vanvittigt. Det var virkelig fedt. Det synes jeg virkelig var grineren. Også bare fordi, at jeg ikke sådan rigtig kunne finde det, og så til sidst så finder jeg det. Og så er det skjult ind i et bagagerum. Det er da mega fedt. Au. Jeg får til gengæld nogle bank lige nu. Jesus, jeg får nogle bank her, mand. Dem goddamn guns. Yikes. Okay, never mind. Never mind, vi går Spider-Man apeshit nu. Spider-Man apeshit. Finish us. Det er så lang tid siden, jeg slåssede. Jeg er helt elendig til det, mand. Yeah. Jesus. Nemt. Eller, nemt og nemt. Jeg er også sådan faktisk lige ved at dø. Men I ved, hvad jeg mener. I ved, hvad jeg mener, ikke? Jeg er godt nok lige ved at dø, men... You know. Hvad er det her egentlig? Min lejlighed. Jeg skal seriøst lige at finde ud af. Det finder jeg lige ud af til næste afsnit, boys. Hvordan jeg finder hen til... Det der forskningssted. Vi skal have med ham her gang i de der forskningspoletter. Så jeg kan få lavet en ny dragt. Are you kidding me?
Vi skal have lavet en ny dragt ASAP. Hello. Nice. Der er så mange cool dragter. Og vi skal have lavet en ny. Prøv at se, så mange cool der er. Vi har den her på. Og det her, det var den originale, vi startede med. Den er whack. Så er der den her. Meget cool. Den her, den ser helt latterlig sindssyg ud. Eller old school ud. Okay, swag, fritids Spider-Man. Og så er den gul Spider-Man. Ja, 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 og den ser sådan helt futuristisk ud. Så er den her, den er også cool. Hvad med de andre, kan man se dem? Nej, det kan man ikke. Det kan du ikke. Kan vide, om man låser Venom-dragten op? Det ville være vanvittigt, hvis man gjorde det. Helt vanvittigt. Okay. Jamen, vi skal i gang i det der forskningspoletter. Jeg har ingen idé om, hvordan jeg kommer hen til det der forskningssted. Men jeg finder ud af det til næste gang, boys. Ellers så bare skriv det i kommentarerne, så kan det være, at jeg når at se det. Og husk nu på, det var der Spider-Man. Tusind tak, fordi I kiggede med. Spider-Man, han nikker. Skaller. Til mikrofonen. Jeg håber, I stadig kan lide serien. Smid et stort fedt like, hvis jeres mor er en skøge. Kommenter, hvor mange testikler I har. Og så ses vi i det næste afsnit.